Det skal du ikke blande dig i. Men altså, jeg har bare set det flere gange nu. Jeg var ude med golf. Siger du for dit eget bedste? Nej, du skal bare gå. Hvorfor kommer du for sent hele tiden? Jeg var ude med golfklubben, ikke? Du kommer så skide sent. Jamen, dine børn ser dig aldrig nogensinde. Altså, hvad har du tænkt dig? Du lugter også af alkohol. Beskylder du mig for at drikke? Nej, men altså, du er der aldrig nogensinde for ham. Hvor er børnene? Hvad mener du? Du skulle hente dem. Kan du ikke lige gøre det? Hvad er der galt med dig? Du er der aldrig nogensinde for dem. Jeg bad dig om at hente dem den her ene gang i hele ugen. Du har ikke engang set dem hele ugen. Drikker du? Nej, jeg kan godt styre det. Nu igen, altså, prøv at, du er fuld hele tiden. Du stinker af alkohol konstant. Det har du gjort i en måned. Den er bare en ordentlig dag. Du er hele tiden ude til et eller andet. Altså, hvad fuck er det, der er galt? Du har jo et eller andet sygt problem. Jeg kan ikke det her mere. Jeg gider ikke mere.